Hey Mette, hvorfor er mat så fucking sjovt? Hey Mette, når mat var så nederen i folkeren, jeg tror, at hvis vi ikke havde Mette mor, så ville mat ikke være en fest hver dag. Okay, hej. Her har vi en linje, som går igennem nogle punkter, og det ene punkt her er P, X1 og Y1. Ja, og det andet punkt er Q, som har koordinaterne X2 og Y2. Ja, koordinaterne på den P, det er X1, Y1, sorry. Ja. Lille fejl. Og det betyder, at når vores punkters koordinater indsættes i linjens ligning, så vil de så komme til at hedde Y1 er lige med 3, A gange X1 plus B, og Y2 lige med A gange X2 plus B. Præcis. Super. Så har vi så de her der to ligninger der, og dem lægger vi så sammen her. Så vi starter med at skrive Y2 minus Y1. Yes. Og så laver vi så parenteser. Ja, det bliver bare sat ind i parenteser. Ja, så sætter vi et minus ind. Simpelthen. Det er fedt. Godt. Så det første her, vi har gjort, det er, at vi skal have fjernet parenteserne, så det vi gør, er, at vi skal gange noget ind i parentesen. Så vi starter med den her over, og der kan vi se, at der ikke er noget gang ind i parentesen, så parentesen fjerner sig ligesom bare. Ja, og i den næste så ganger vi minus ind i parentesen, så det bliver, før så var det A gange X1 plus B, nu bliver det A gange X1 minus B. Præcis. Godt. Og så det næste her, kan vi se, at vi har B er forsvundet, og det er fordi, at vi har, sagt plus B og minus B, det går ud med hinanden, så derfor har vi ligesom sagt det. Ja. Og så er det så sket over på den anden side, fordi at, hvad gør man altid, Sonja, når man gør det? Man ændrer det altid på begge sider. Man gør det nemlig altid på begge sider. Men nu kan vi se, at på højre side af lighedstegnet, så har både X2 og X1 har ligesom A som faktor. Og derfor så kan man ligesom sætte A uden for en parentes. Så nu ændrer vi det til A gange, og så i parentes, X2 minus X1. Præcis. Og så ved nu at kunne, hvad fanden hedder det? Ved nu at kunne, vi kan nu isolere A ved at dividere med X2 minus X1 på begge sider af lighedstegnet. Ja, og så har vi så lavet en topunktsformel. Præcis, super. Godt. Og hvis vi så vil finde B, så siger man så Y1 minus A gange X1, og dermed har man så B. Præcis. Og det var det fra vores lille video. Tak fordi I så med. Det var fantastisk at underholde jer.